Husker du sidste uges indslag om den bulgarske dansemus og eks-udenrigsminister Hileva, som var til kommissærhøring i Bruxelles? Måske husker du også, at mit gæt var, at gangsterbruden, som hun lidt farverigt blev dømt på grund af mistanke og mafiaforbindelser, ja, at hun ikke ville holde en meter som kommissær. I denne her uge her i Strasbourg, der viste sig, at det gæt ikke var så skaldet endda. Hileva trak sig nemlig selv og bliver erstattet af en tilsyneladende noget mere kompetent bulgarsk kandidat. Velkommen til Lykkegaard TV, som sagt i denne uge fra Strasbourg, som står 100% i høringens tegn stadigvæk. Onsdag var der tv-debat, hvor der var bred enighed om, at høringerne havde været en demokratisk succes, selvom EU-modstanderne selvfølgelig gerne ville finde hår i suppen. Vi har jo ikke den procedure, hvor vi skal sidde og være overdommere over de ministre, som en statsminister udpeger. At socialdemokraterne skal sidde og godkende en venstreminister, eller en venstreopposition skal godkende en socialdemokratisk minister. Men det har vi hernede. Og det er noget mærkeligt noget. Fordi jeg skal sidde og afgøre, om en eller anden kommissær har det rette europæiske engagement. Selvom danske Connie Hedegaard og andre havde klaret sig fortrinligt, var der også kritik af, at flere kommissærer ikke svarede konkret nok. Jeg benyttede chancen til at vende kritikken mod os selv i parlamentet. Man kan jo vælge at kigge på det negativt eller positivt, og hvis man tager den positive brille på, hvad jeg også synes, der er grund til, så må man konstatere, at det her er jo trods alt, det må jo selv Søren Søndergaard indrømme, et stort skridt i demokratisk retning. Du har dog indsigelsesret. Du starter med at beklage dig over, at du overhovedet kan have indsigelsesret over for en konservativ, uduelig kommissær. Det må da i udgangspunktet være positivt. Selvom jeg altså er generelt godt tilfreds med det nye hold kommissærer, ja, så er der et sted, hvor Barroso er gået fuldstændig galt i byen, da han nedsatte den nye kommission. Mens alle andre har haft travlt med at diskutere de nye kommissærer, ja, så har Barroso fuldstændig droppet stillingen som kommissær for kommunikation. Den stilling er simpelthen blevet nedlagt. Kommunikationspolitik bliver i stedet en slags bijob for denne dame, Viviane Reding. Hun er ellers den nye kommissær for fundamentale rettigheder, og høringen af hende efterlod ingen tvivl om, at det er her, det sner for hende. Kommunikationspolitikken er med andre ord blevet hjemløs. På et tidspunkt, hvor den ellers mere end nogensinde burde have et hjem, burde have særlig opmærksomhed. Allerede sidste uge gik jeg i aktion med et brev til Barroso. Budskabet er klart. Kommunikation bør have sin egen kommissær. Eller flyttes til en anden kommissær, der har bedre tid. For eksempel den nye kulturkommissær Vasiljo, eller den nye og meget dynamiske kommissær for EU-regler og ansatte, Maja Sefcovic. Den slags gør man ikke alene. Her sikrer jeg mig for eksempel opbakning fra min gruppeformand, Verhofstadt, der vil tage sagen op på den liberale gruppes vegne, når parlamentets ledere møder Barroso. Undervejs har jeg selvfølgelig også talt med den afgående kommissær for kommunikation, svenskeren Margot Wallström, for at høre, hvad området kræver af en kommissær. Endelig har jeg talt med pressen for at få skabt opmærksomhed om den fejl, jeg synes, det er. Sagen om stillingen, der blev væk, er ikke overstået endnu. Høringen af den nye bulgarske kommissær har betydet, at hele processen er blevet udskudt 1 eller 2 uger, og det betyder, at der stadigvæk er plads til sidste øjebliksforhandlinger. Og her håber jeg selvfølgelig, at kommunikation og kommissæren for kommissionen kommer ind i billedet igen. Om jeg opnår noget med det, ja, det får vi at se i næste uge. Vi ses i Bruxelles.